Den første er slået op igen. Hvad siger du? Ja, den er så kørt videre. Ja. Det var lige undervejs efter den her. Det var der. Ja. Det var undervejs efter den her, der er hen. Så har jeg begge skiftet. Og vejerne, hvad hedder det, fløjt skal op, så det er 20 cm under vandoverfladen bare. Har du det? Ja. Det er den, vi tager i kilo. Det kunne være, at der var en fisk efter den her. Ja, ja, helvede. Fik du markeret det på? Ja, jeg har den. Ja. Og det er jo næsten den, jeg satte ind lige før ved et uheld. Det er jo ikke langt fra. Vi kommer ud på den rigtig dybt, ja. Der er mere fri der, der er mere fri der. Vi vil hellere have den, vi er træt derude. Og der er nogle mister lidt spejt, men... Jeg har klart en god lige om lidt. Men jeg holder lidt for det. Jeg får det med stor. Men jeg har bare lige med samme ude. Man er der varmt på, så det er varmt. Det er fint, det er Sådan. Så kan jeg lige tage lidt af. Den kan lige så vokse, den kan være 15, lige så vokse 5 kilo. Sådan som den trak til starten. Nej, den går helt langsomt. Man siger, du kan køre i 20 minutter eller en halv time, og kommer den bare lige ved her, og så bliver det træt. Det vi skal på, det skal ikke andet. Hvis den køber til side, det er ikke sikkert, at du kan gøre noget, så skal vi ligesom forsøge at, hvad hedder det, at du holder de fri der, på lidt herovre. Så finder jeg et spil, bare lad den køre. Det er bare, den kører ude i 15 minutter på mig. Fordi de bruger ikke ret meget energi på det der. Det er også svært for mig. Så meget har jeg jo ikke mærket. Jeg ved jo ikke, om den er 5 eller 10 eller 15 kilo. Og det er sgu også svært at bedømme. Så jeg bare her løs der. Den er der skal vi lige stå i. Det er ikke lidt pres på mig, for det er bare lidt pres på. Det er bare lidt. Så er det bare, det kan rulle, det ruller, det er rulle. Men du kan bare lidt fange, men du skal ikke lade den, du skal ikke lade fange, du slapper fra. Du begynder lige pludselig at komme, så ruller du bare ind. Det er noget nyt. Vi vil ryge den. Det er kanon hver. Martin hygger sig med en laks. Nu begynder der at ske.
Den kan vi spænde den lidt mere. Ja. Hvis det nu skulle vise sig, at det var sådan en 10 kg, der bare stiller sig lidt på tværs, så er der en masse energi i den, når den kommer herind. Men jeg skal nok se, at jeg kan få den stille af den noget i vandet også. Ja. Det er jo ikke noget, at man er smart, mens man fanger laks. Hvis den her video skal ind på YouTube, så skal det så. Ja, nu kan jeg se, at den trækker godt. Den er langt ude, og den kører egentlig højt op, det er fint. 205 tråd ude. Stadigvæk? Ja. Ja, nu er det en rigtig stor fisk. Jeg vil lave nye ryggenrekord og nye bådrekord. You know where the big one is. Jeg vil ikke have med, hvor hvis det er sådan helt pludselig, så er det bedre, at du løfter stangen lidt langsomt. Og så når du kører stangen nedad, så trækker du lidt den. Ja, hvis den er for hårdt spændt, og den kommer herind og bliver sur og vil væk, så skal den også prøve lov at stikke af. Du har altid løfte den alt en lille smule. Du skal bare ikke give den... Nej, jeg mener, hvis den begynder. Du skal bare ikke give den for meget gang, så den går i et ryg. Bremse. Ja, altså et eller andet godt det der. Ja, det har vi også. Jeg ved ikke engang, hvad det er på lige. Må ikke også... Vi har en blank dernede, og havde vi ikke det? Ja, så har vi den der Apex. Den gode Apex der. Der er en udbog. Nå, en gang til os. Bare kom stille og roligt. Prøv at se, hvor fint klar det blev nu. Nu kan vi se ind til ryggen. Hvad? Hvad kan man se? Ja, det blev rigtig fint klar. Jeg håber, at det ikke er øl og fiskevæs. Vi var kun lige kommet herude, du, så... Der er faktisk noget der på løjet igen nu. Det ser rigtig godt ud. Så den markerer jeg også lige. Upsi. Det bliver nok godt filmen, det her. Det er i hvert fald uroligt. Hvad så? Det er 12 kilo. Nu bestemmer ikke skid der nu. En stor fisk. Det kunne også være fint, at vi kom ind med sådan en på 15-18 kilo. Det må man sige. Den kunne være fin, og sådan et sølvtøj der ligger på et sort tæppe herinde. Det ser faktisk godt ud. Jeg håber fandme, at den i båden, Martin. Den er lidt sjovt, når man får den med i land. Eller i båden. Og du er jo... Så kan du også lære at slagte jo. Når man fanger noget, så slagter man jo selv. Det ved du godt, ikke også? Jeg har slagt en hav, og der skal have hovedet der, som lavet op, og så lige til at stakke ind på en bus. Ja. Det er jo det samme som min. Ja, du skal bare have et bræt, der er stor nok. Det har du ikke på den båd her. Hvad? Det har du ikke på den båd med den akse. Nej, men han har en fin slagtelse. Nu skal vi lige have den lige på, så 7 i 13. Hvor meget nu går? 129. Ja. Det er heller ikke fordi, det er ikke mere end 30 meter. Nej. Jeg kan mærke, at den er lidt farver. Jeg tror ikke, den har måske en tredjedel færdig. Jeg har ikke lur på. Har du det? Ja. Nu er der vel gået en 10 minutter fra. Ja, den er halv tom. Ja. Det kan godt tage 20 minutter eller en halv time.
til en stor fisk. Sidst der havde oplevelse, vi havde en af 2-3 kvarter. Så gør det sgu også rundt i armene til sidst. Nå, så laver du for lidt. Hvis det er det største problem, du har. Skulle du have været skoekspedient? De løfter lige sygt der med sten. De skal bare ud og søge 77 sko. Nu er det lige før, vi kan snart komme til at se en halvfind derude. Jeg hører på linen, at den sådan. Hvad er det, der blinker? Er det en ring derude? Det er det, der siger, at det er sådan. Hvad laver den? Det er en blot. Det er en bagvej, det er en blomst. Ja, det var det jo. Han skulle gerne lige have en mere. Jeg er jo ikke træt i armen. Jeg skal have en pige, så er det en bedre billede. Du har haft en pige, Brent. Så jeg tænkte lige. Jeg har været som en over hvordan op derhjemme. Hvad er det der, hvis du tager 200 fod lige om lidt igen? Så er forfra. Jeg skal lige med det lidt træls. Jeg er halvvejs. Ved du ikke, hvad fisken vil om lidt, jo? Ja, 10%. Grønlænderne de siger, når du har brugt 100%, så har du stadig lidt 200 nu. Fisken kan godt få, der er sådan udløb. Nu kan du se noget. Filmen. Hvorfor er skærm? Så er det gjort på. Den har op med filmen, eller? Den er så. Så med webcam, det filmer den nu. Memory full. Skal vi sige, at vi tager resten på webben der, eller hvad? Ja. Jeg har et andet kort med, vi kan tage bagefter. Men det vil vi ikke lige til at begynde med nu. Vi skal tage nogle billeder med. Jeg udgiver det godt over, hvis du har det hele og netten og det hele. Jeg har heller kommet frem om det her. Han kommer fra plads og igen. Kom til den god ro. Den der godt. Den igen, tror jeg, lader den lige. Det gør vi det under hovedet. Vi får den på. Ja. Det er jo værst, det er det. Det er her. Det er en på, så hvorfor kan vi godt få det? Jeg tror, det er den der blik bag den. Den har taget 60 og 60, den er det bedste. Det skal jeg se, at få en mere. Det er altså en godt kaffe. Ja. Jeg har mig lidt i. Ja, det er her. Prøv bare lidt stangen. Jeg kan nok sætte en stykke ud. Ja, prøv lidt stangen. Det kan godt være fisken, som er op og så sige lige for den. Det er sådan, at kommer herind, og vi går der 7 meter dernede. Prøv bare lidt. Det er bare stille og roligt. Langsomt.
set rigtig hale med oppe nu, vel? Nej. Jeg er jo ikke på, at det der er en stor fisk. Og satan nu den punkt. Ej, ikke spændende her. Ja. Ja, tror man. Det er også sådan, den er over 10 kilo. Den er 10 plusser. Skal vi se, jeg skal have lidt. Den er stor, det er en rigtig fin fisk. Tillykke med det. Så mange tak. Du vil gerne have det båden, jo. Det vil vi da i hvert fald, der har også fået tilbage. Ja. Jeg tror, jeg kan lave alt lige nu. Jeg har jo også fishing på min telefon. Det der. Nej, den er stor. Den er rigtig stor. Det er hvad det nye bådrekord. Hvor skal du nu? Nu er der. Nej, noget bare noget posten på. Nej, det er herligt. Er du sindssyg? Nej. Ja, den er rigtig fin. Det er ikke sådan, mand. Det vil vi opleve lidt, men du vil ikke have den. Vi kan gå under på det. Den kommer op på den side. Den er over 10 kilo. Nej, den er stor. Nej, det er noget. Jeg kan ikke regne med, at det var så meget modstand alligevel. Det er så stort, så skal de jo ikke bevæge sig meget. Nå, nej. Nej, det går lidt pænt. Jeg synes sådan, hvis man stikker 200 meter ud i den måde, så er det sådan Også den. Hvor skal vi sige, at den kører nu? Den var så. Derhjemme kigger de på min net, så ser de, hvad fanden lidt for godt, der er lidt fra en træer. Og så her der er det net, der skal fisken faktisk bøje på komme ind. Ja. Du kan se nogle af vand der, når du
Åh, helvede, mand. Du bare lader den tage fedt rundt, du ved, hvad? Det er ikke sådan en mand. Skal du hjem? Ja. Der er god idé. Skal jeg til stang lige her? Og det er hjemme af løbet, ikke? Det er lort. Det er nok tæt. Hold kæft, det er lidt nok. Det er lidt op til det med det. Vi lader til den på plads igen. Så hedder det ikke noget. Ej, den er stor. Hvad så? Hold kæft, mand. Hvor lykkes det sgu da? Skal vi lige have den her? Nej, den er stor. Godt. Det er en kondition nu. Du må altså godt lige gå 10 minutter før den næste bliver på. Nej, ja. Jeg kan godt klare det. Hold kæft, den er stor, mand. Ja, er du sindssyg, mand? Ja, nu er den af mine venner, der har fanget den største fisk. Det er en ordentlig. Prøv lige at tage nettet væk. Ja, når vi... Den der tobeslikker der. Den sidder hen i holderen der ved under rettet. Har du den? Under rettet. Der hvor kopholderen er. I kopholderne, så er den første kopholder til venstre. Der er sgu ikke nogen trulsvæk. Jo, det er sort. Den er sort håndsat, den er ikke ret stor. Og der, okay. Så har de kommet så lidt på den hul. Ja, tak. Den sagde den her nok. Okay, kom lige op til at det slår. Der er ikke nogen måde at blive slidt. Er det løg? Nej, jeg tror det. Det er lige hen op i kameraet, eller hvad? Det er ud fra, det kører endnu. Er du med, Martin? Det er der. Du kunne jo hjælpe med at slæve. Og så tage fat i gælderen der. På den anden side, eller? Bare tage fat derinde under. Jeg tror sgu ikke, du kan løfte. Sådan der. Ja. Det er bare at blive her bagud. Så skal vi hente dem op på højden, så den kan lyse. Hånden længere op i munden. Eller en... Vi tager lige væk den her. Jeg skynder lige. Du bare bliver ved med at være beskidt. Du kan... Ja. Ja, det tror jeg slår både på korten. Den er godt nok tyk, den der. Og kæft, den skal her. Jeg tror næsten ikke at sige så meget. Jeg siger altid for lidt. Der skal ikke gælde nogle gange. Ja, ellers kan du også lidt igennem den der tynde. Hvad blev klokken egentlig? Hvor langt det stod det?
Den er 10 minutter i. Ja, 25 minutter. Egentlig fint for en fisk der. Længere op, altså. Så skal du bare løfte med stiv arm, så kan vi se vægten. Hold ud. Skal jeg lige hjælpe med hånden? Ja, 13 kilo. Så er du godt. Så det var lige både godt. Hvis vi fanger for mange af dem, så er jo ikke plads til en lille boks. Jo, men lad os lige gøre det først. Lad os få det luksusproblem. Men nu er du droppet skidt hovedet ned i først. Og den der apex skal vi lige have, så den ikke kommer i klemme. Den skal lige væk. Så nu har han gået rekord, men hvordan ville han sige? Se nu det svineri, du har lavet her i min båd. Det er lige skældt. Kan du lige, du kan jo. Vi tager nogle billeder, når vi kommer ind på landet. Ja, en ordentlig basse. Nej, jeg kan finde en sted. Nej, jeg har fat ned i hovedet. Ja, nu taber jeg. Nej. Sådan der. Ja, hiv den helt op. Sådan. Og den sviner lige på. Så er jeg lige plantet. Sådan. Emily. Og nu tænker jeg også. Giv hvad med dig, så lykke med det.